det, der skete på Nørrebro lørdag aften. Her kom det til sammenstød mellem politi og unge med indvandrerbaggrund. Og nu har beboere og erhvervsdrivende i de ramte områder fået nok. De vil have mere videoovervågning og mere politi på gaderne. Masser af knuste ruder, afsveden asfalt, hvor biler og containere har været stukket i brand. Det er dagen derpå i Tingbjerg. Der var smidt et par brosten ind, og der blev brændt et par container af hos os. Og jeg ved også, at det andet boligselskab har forbrændt nogle container af. Står det til Johnny Pris, skal der mere politi på gaden. Man kunne godt se dem gående mere herude, og de kunne måske også få en sludder med de unge mennesker, og de kunne måske få et bedre forhold til de unge mennesker. Ifølge politiet løb omkring 50-75 unge rundt i små grupper. Nogle tændte ild til biler og containere, andre kastede sten mod busser og biler. I supermarkedet Aldi benyttede ukendte gerningsmænd urolighederne til at begå indbrud. Og også i ejendommen bag supermarkedet var der omfattende hærværk. Jeg kommer lige fra ferie, og så ser jeg, at der er en masse ruder, der er smadret her på vores ejendomskontor. Man er nødt til at forholde sig til de problemer, man har herude, og derfor så vil jeg tro, at øget videoovervågning kunne være et alternativ. Måske skulle man også overveje at lægge en lokal politistation herude. I Askerød ved Hundi syd for København blev en lastbil og en personbil stukket i brand. Også her kræver beboerne handling. Man kunne overveje seriøst, at man ikke skulle sætte nogle kameraer op, så man fik filmet de begivenheder, der foregik herude. Simpelthen. Så havde man kunne tage de fjolser, der havde lavet det der, og tyranniseret vores andres biler. Vi tør jo ikke at have vores biler. Vi kan jo ikke have vores biler i fred. Og nu har vi min kollega Finn Hafter Nielsen direkte med fra Tingbjerg. Finn Hafter, du har talt med nogle af de unge i området. Er der optræk til mere af det her? Det kan man sagtens forestille sig. Sådan lyder det i hvert fald fra de unge herude. Vi havde knap været her mere end et par minutter her tidligere i dag, da vi var ude på reportage. Før vi blev passet op af et par unge, som var en slags repræsentanter for alle de unge herude. Og de sagde, at grunden til, at der bliver stukket ild i container og i biler, det er, at de er utilfredse med politiets fremfærd, som de kalder både for hårdhændet og ja, direkte voldelig, når det er, de visiterer folk herude, især herude. Og på spørgsmålet om, at det jo er politiets opgave at komme kriminalitet til livs, især bandekriminalitet, der siger de unge, jamen måske er det netop det, der er problemet. Fordi de ser det som om, at politiet bruger det som påskud, eller nærmest som en carte blanche, til at gå ekstra hårdhændet til værks. Og det er over for alle unge herude, uanset om de har noget med kriminalitet at gøre eller ej. Og det fortalte Finn Hafter Nielsen med direkte fra Tingbjerg. Og den kan jeg tage direkte videre til ledelsen i Københavns Politi, Mogens Lauridsen. Velkommen til dig her. Tak skal du have. Du sidder og smiler venligt i studiet. Men det er jo ikke det ansigt, vi hører i hvert fald af de unge ude i de her forsteder, ser, når de ser politiet. De føler sig chikaneret af Københavns Politi. Er det noget, I tager alvorligt? Ja, det tager vi altid alvorligt. Jeg tror nu, den historie har flere sider. Jeg tror, det er meget belejligt, når man nu har lavet noget, der er forholdsvis tåbeligt, at lave så meget ballade og brænde så meget af, som de har, og så finde en eller anden grund til, at man nu har gjort det. Det er nok den ene side. Men det er da rigtigt, at vi har lavet en del visitationer, også i Tingbjerg, og det hænger selvfølgelig sammen med, at bandekonflikten i virkeligheden startede derude. Og det er meget svært for os at sådan på forhånd definere, hvem er med i den her konflikt, og hvem er ikke med i den her konflikt. Men når de siger, at de føler sig chikaneret af politibetjenten, så er det ikke noget, som du tager særlig alvorligt? Jo, jeg synes da ikke, det er særlig rart at høre, hvis de føler sig chikaneret. Men omvendt, så er jeg ret sikker på, at vores politifolk, de gør det så godt, som de overhovedet kan. Og det er noget, vi har lagt utrolig meget vægt på at forklare vigtigheden af, at vi også gør det på den rigtige måde. Godt. Så er der den anden side af det, kan man sige. Beboerne i de her områder, de føler, modsat de unge måske, som måske føler, at de ser for meget til jer, så føler de, at de ser for lidt til jer. Er det noget, I vil gøre noget ved? Altså, vi prioriterer vores indsats og prøver at være der, hvor der er mest behov for os. Men jeg kan sige, at i her den nærmeste fremtid, der vil det helt sikkert se mere til os, fordi at vi tager det selvfølgelig meget alvorligt, det der er sket derude. Og det betyder også, at der vil være noget mere politi, også i Tingbjerg, her den nærmeste fremtid. Sagde Mogens Lauridsen, tak fordi du kom her.